Gør den det? Den optager jeg. Så skal du bare blive ved, Sander, med at optage også, så længe den kan. Så hiver jeg lige op her. Vender jeg lige rundt her, Sander. Der er fisk igen. Vil du så sende den til Mogens? Ja, ja. Jeg skal optage mere med den endnu. Så 4 igen, Sander. Du bliver bare ved med at optage. Se om du kan få det der med det pulser bagved, ikke? Det kan jeg ikke forklare dig det overhovedet ikke. Jo, det skal nok blive. Så hælder båden. Tag det bagved det også, ja, som du kan se. Nu bliver du bedre. Se, der er fanget en krabbe også. Skal du se, den kravler ud nu? Nu røg den bag igen. Det er sjovt. Se, nu kravler den ud. Nej, vi skal have den op. Prøv nu at se, hvor du optager hen. Du skal optage skibet til at tage ned i jorden, ikke? Den er kommet ud. Hiver du op nu? Hiver du? Ja, jeg kører nok i hold nu. Nej. Jamen, giver du 4? Hvad? Giver du 4? Altså, opad. Hiv. Net. Skal vi have. Får du det? Yep. Nu er bare lidt langt væk. Ja, ja, men jeg kommer tilbage nu. Stopper den nu? Nej. Skal du bare være? Er der en krabbe i nu? Vil du se fisken? Ja. Stort fangst. Hvad? Tror du krabben er gået ud af? Stor fangst, vil jeg bare lige sige. Får du det? Jeps. Jeg får især dem der, alle det der